Femte fortælling handler om Lisa og isbåden. Del 1. Hvor gammel er Lisa? Jeg hedder Lisa, og jeg er 19 år gammel. Jeg går i skole og arbejder i en isbåd hver weekend. Lyt igen. Jeg hedder Lisa, og jeg er 19 år gammel. Jeg går i skole og arbejder i en isbåd hver weekend. Hvor gammel er Lisa? Svar. Lisa er 19 år gammel. Del 2. Hvor er isbåden placeret? Det er en gammel isbåd, der har lagt det samme sted de sidste 40 år. Den er åbent hele året og er meget populær, fordi vi sælger lækre is, og den ligger tæt på stranden. Lyt igen. Det er en gammel isbåd, der har lagt det samme sted de sidste 40 år. Den er åben hele året og er meget populær, fordi vi sælger lækre is, og den ligger tæt på stranden. Hvor er isbåden placeret? Svar. Tæt på stranden. Del 3. Hvornår starter Lisa med at arbejde? Jeg går i skole i hverdagen, så jeg kan ikke arbejde mandag til fredag, men jeg arbejder altid hver weekend for at tjene penge. Der er mange ting, der skal laves, inden isbåden åbner. Derfor starter jeg med at arbejde kl. 8.30, selvom isbåden først åbner kl. 10. Lyt igen. Jeg går i skole i hverdagen, så jeg kan ikke arbejde mandag til fredag, men jeg arbejder altid hver weekend for at tjene penge. Der er mange ting, der skal laves, inden isbåden åbner. Derfor starter jeg med at arbejde kl. 8.30, selvom isbåden først åbner kl. 10. Hvornår starter Lisa med at arbejde? Svar. Hun starter med at arbejde kl. 8.30. Del 4. Hvad tid kommer den første kunde? Der er meget, der skal laves, inden isbåden åbner. Om sommeren er der altid meget travlt. De første kunder står udenfor allerede inden vi åbner. Så når isbåden åbner kl. 10, tager vi imod den første kunde. Lyt igen. Der er meget, der skal laves, inden isbåden åbner. Om sommeren er der altid meget travlt. De første kunder står udenfor allerede inden vi åbner. Så når isbåden åbner kl. 10, tager vi imod den første kunde. Hvad tid kommer den første kunde? Svar. Den første kunde kommer, når isbåden åbner kl. 10. Del 5. Hvad sprog snakker Lisa med kunderne? Om sommeren kommer der mange turister og køber is i isbåden. Der kommer også rigtig mange fra Norge. Jeg snakker både dansk, engelsk og norsk med kunderne. Lyt igen. Om sommeren kommer der mange turister og køber is i isbåden. Der kommer også rigtig mange fra Norge. Jeg snakker både dansk, engelsk og norsk med kunderne. Hvad sprog snakker Lisa med kunderne? Svar. Hun snakker både dansk, engelsk og norsk med kunderne. Del 6. Hvad sparer Lisa op til? Jeg er glad for at arbejde i isbåden og tjene penge. Jeg kan godt lide at snakke med alle kunderne og øve mig på de forskellige sprog, især engelsk. Jeg sparer op til at kunne rejse til USA, så det er godt at kunne øve sig på sproget. Lyt igen. Jeg er glad for at arbejde i isbåden og tjene penge. Jeg kan godt lide at snakke med alle kunderne og øve mig på de forskellige sprog, især engelsk. Jeg sparer op til at kunne rejse til USA, så det er godt at kunne øve sig på sproget. Hvad sparer Lisa op til? Svar. Hun sparer op til at rejse til USA. Del 7. Hvad tid lukker isbåden? Isbåden har åben hele året, men om sommeren har vi meget travlt, og derfor har isbåden også åben længe. Isbåden åbner kl. 10 og lukker kl. 22, så isbåden har åben i 12 timer, hvor man kan komme og købe is. Lyt igen. Isbåden har åben hele året, men om sommeren har vi meget travlt, og derfor har isbåden også åben længe. Isbåden åbner kl. 10 og lukker kl. 22, så isbåden har åben i 12 timer, hvor man kan komme og købe is.
Hvad tid lukker isboden? Svar: Isboden lukker kl. 22 om sommeren. Del 8. Hvor mange penge tjener Lisa? Lisa er glad for sit arbejde, og hun tjener ret godt. Hun arbejder hver lørdag og søndag, altså 8 dage om måneden. Hun arbejder 9 timer om lørdagen og 7 timer om søndagen. Hendes timeløn er 140 kroner, så hun tjener 8.960 kroner om måneden. Lyt igen. Lisa er glad for sit arbejde, og hun tjener ret godt. Hun arbejder hver lørdag og søndag, altså 8 dage om måneden. Hun arbejder 9 timer om lørdagen og 7 timer om søndagen. Hendes timeløn er 140 kroner, så hun tjener 8.960 kroner om måneden. Hvor mange penge tjener Lisa? Svar: Hun tjener 8.960 kroner om måneden.